Ce ai bun așa? Poate am o pereche de pantofi pentru mine. E? Iapa! Aia! Dorina! Hun går ind derhen. Marianne, hai, eu ia cu. Bă, dar prost, noi stai acolo. Børnehjem i Saska, og vi regner med, at når de er færdige med at støbe og gøre ved, så vil vi til at vende næsen hjem. Fordi altså, der er der team her fra både Lemvig, fra Herning og Ikast og rundt omkring, som er ved at gå i gang. Og det skal vi kigge på nu her. Jeg tror, der er 400 børn og halvstore børn imellem hinanden her. Hen i det lille lavrum her har de også så. Der har vi også vores sæk, og det er blevet blandet godt, fordi vi køber med os har læsset det hele af. Og det gør bare, at det er blevet lidt meget blandet, så det giver os en del ekstra arbejde. Men sådan er det bare. Det er en af de der gynger. Ja, en vippe. Eller en vippe der også. Og det er gyngerne. Og der ligger alle de gynger, eller nogle af gyngerne i hvert fald. Og derhen ligger også noget til en legeplads. Som det er stigen trappen op til vippen, eller til, rutsjebanen. Det er personale, der arbejder. Det er personale, der arbejder, ja. Alle dem, der er i blå kitler og blå hatte, eller i hvert fald blå hat på, det er personale. Det ligner en løg. Så kommer lidt længere frem, så kan du se majsene, kolverne. Kan du se dem der? Det er skurene. Der. Ja, det er fuld af majs. Det er så børneafdelingen, som er ved at blive restaureret nu. Som du kan se, så er de ved at pille alt pudset af. Det skal så pudse af. Hvem der skal lave arbejde, det er jeg ikke helt klar over nu, om det er de amerikanske hold, der er, eller de hold, der kommer nu her, når de tager afsted. Prøver det mere frem. Nu. Det vi så på vej over mod nu, det er køkkenafdelingen. Det er der, hvor der bliver lavet mad. Hvor de... Og så i selve indgangen til hjemmene. Det gør det der alene. Og så skal der være forberedt på stanken, når vi kommer indenfor, fordi den er godt nok strid. Det ligner, hun kan overraske sig. Det er så vandtårn, så du kan tage de op. Er de låst de børn? Ja, nogle af dem er spændt fast i sengen og ligger bundet. Fordi nogle bider sig selv, og nogle sparker sig selv til blodet og sådan noget. Så de er faktisk nødt til at... Det du kan filme du. Det du kan se derovre, det er voksenafdelingen. Og det er det, som er ved at blive skal gøres nu. Det er godt, så de er ved at hegne ind nu, og der skal blive hegnet ind nu med lukket, hvor de lukker lågene. Og det samme skal de gøre rundt om legepladsen her. Fordi de voksne, de seksuelt misbruger børnene på utrolig mange perverse måder simpelthen. Så der vil man vil virkelig til at separere voksne og børn ad. Fordi der er så utrolig meget seksuel udnyttelse, og det gælder også med personale, som udnytter børnene seksuelt. Så det man er i gang med nu, det er også rimelig nyt, det hegn, der er blevet lavet der. Så den børnepladsen, det er den, vi er ved at bygge nu derinde, legepladsen, den bliver også hegnet af, sådan så de voksne ikke får mulighed for at komme derind og spolere det for børnene.
faktisk godt lige nu, men det kan godt være, at vi går vi spiser på eneste dag. Det er bønner og brød. Og det bliver lavet som en suppe her, men der er et eller andet læg i benzinslangen der, så alt det ferskvand, de får, det smager af benzin. Så suppen, den smager, siger det amerikanske personale. Jeg har ikke selv, vi skal lige se, om det er for gammelt også, der i. Så det kan vi andre lukke, det er. Det er godt nok ulækkert. Den der så er for gamle, hvor det er... Det er kvalmende. Det er kvalmende, simpelthen. Jeg tror heller ikke, at man kan tage højde. Men det er jo simpelthen ikke kan lugte på filmen. Men prøv at se nogle af de dåser, der står på bordet der, som er halvrødende her. Det ser nu meget godt ud. Det har jeg ikke set lige måde før. Vi skal jo ikke begynde at give os nogen. Hvad er det ikke endnu? Hvad? Det er så stor koge, spisesal. Og den ser faktisk rimelig pæn ud, men det er en lugtering, som får til at vende sig ind i. Hvad det sådan er, ved jeg ikke. Det er nok altid spydblod derhenne. Så vi vil prøve på ovenpå. Det er det ikke engang til børneafdelingen. Og det er sådan forskelligt. Det er faktisk ret gamle børn, selvom man ikke kan se det. De er mellem 8 og 9 og 10 og 11 år. Og det er ikke alle børn, som har mulighed for at være ude og gå og bevæge sig, som de her børn er. Mange af dem ligger sengeliggende og spændt fast. Hej. Så modtage på det andet, der er ikke færdigt. Jeg ved ikke, hvor gammel hun her er, men hun kan muligvis være 5, 6, 7 år gammel. Vi kan prøve at se, når vi kommer ind bag, der kan vi se... man bruger det i 10 på. Men det der er rart, det er også nu, det er, at sengene, de er ikke så urineret med, som de graderne er. De skifter dem rimelig tit, i hvert fald. Så længe de amerikanere arbejder, der er det blevet skiftet hver dag. Spørgsmålet er jo så bare, om personalet vil blive ved med det, når de forlader det. Og det er simpelthen bare sådan dejligt. For at vise eksempel. Hvis du kigger på alle seks, de er faktisk rene penge. Det er dejligt at se, ikke? Men om det skal synes, om det er bare til at stå på. Det er jo godt. Det er jo godt. Det er bare sådan der over det. Her 20 år. Det er umuligt, det er ikke til at fatte. De går meget lungsind, og de er simpelthen ligget i sengene, så deres ben er vokset sammen i den stilling, de ligger i det. Så de kan ikke rette ud. De bliver aldrig mobile, de børn. På den her dreng ligger derovre, han er 19 år gammel. Men de er 16, så den her dreng, det er virkelig glad, så siger hun griner. Hej. Hej, hej, hej. Hun er 13-14 år, så lige øjeblik. Men de er, jeg tror nok den yngste, de er 14 år. Så hun er måske lige omkring 13-14 år. Han er 19 år. Hvordan er det 19 år? Han er 19 år.
Catherine. I'm from a French organization and work here on Saska. Okay. I know you're here to put up a playground Yes, outside. we are. There's something I'm very annoyed with. It's the place where you put it. Okay. Nej, men de kan godt opgive gyngerne, fordi de er ikke flyttet. Altså, nu har vi kørt rundt med det der svæt rundt med det. Vi har knap i går, og det var kaos, så det var... Der var rundt til udvalget, der var meget Thomas gik alene. Det er en gammel kakkelovn. Og her er ligesom nogen, der har taget sig lidt mere af de børn herinde på den stue her. Vi kan også se en del af tæpperne, det er kommet til rette herinde. Herovre ligger den lille en, hvis det er sådan, hun ikke er spændt fuldstændig fast, så bider hun sig selv. Simpelthen bare bider sig selv, så hun er. Det er simpelthen forfærdeligt. I går, da jeg prøvede at bide for øjnene, der gik hun fuldstændig berserk i den her lyd der. Hun skreg og råbte bare efter. Hun har ligesom store ar, og hun bider sig selv. Hun har store ar, som om hun har siddet og banket sit hoved ind i et eller andet. Hun har hendes fødder. Det der, det stammer fra, at hun har slået sit hoved ind i trammerne deroppe. Ja. Nu er hun ikke bundet på benene i dag, det var hun i går. Så... Det er dejligt at se, at hun kan bruge benene lidt. Ja. Men at se de store ar, hun har på hendes knæ, det er tegn på, at hun har ligget sammen, ligesom i bossestuen. Ja. Den lille mand, som også ligesom har opgivet det hele. Sidder og sutter så bare ligesom fuldstændig helt over i en drømmeverden. Ja, de virker fuldstændig paniske. Jeg har spurgt dem, der er i farmaci, eller det er dansk. Der er så meget før, og de reagerer, som de gør. Det er simpelthen, fordi han er vant til at blive tævet så utroligt meget. Så inden han forventer at blive tæsket, så begynder han at græde. Og mange af børnene er blevet simpelthen blevet tævet, om det er personale eller hinanden, eller de voksne over på den, det ved jeg ikke rigtig. Jeg har bare fået at vide, at de simpelthen bliver tævet og bliver misbrugt af hinanden. Og prøv at se, når man ser det med fingrene i munden, det er et utroligt meget behov. Altså den fase der, de er aldrig nogensinde blevet dækket, så de har et tryghedsbehov, og det der sultebehov, det er simpelthen bare så enormt stort. Og det må sige, herinde, der kan man også sige, det er en af de værste stanke, vi har. Det stikker utroligt meget op. Det har det ikke gjort, fordi der er andre stuer, vi har på det før. Men ellers så ser det jo meget pænt, at vi er aldrig ud på overfladen. Jeg har set på film på det. Det var her sidste år i marts også, men det var før, at det var det er de lidt større børns de slår simpelthen sig selv i stedet for at blive slået på. Og de fleste personale, de er... Sidder han og slår sig selv og stemmer sig selv i en trøje. Og det foregår en kamp under lignende personale. Det er også derfor, vi har vi koldt og hårdt, men det er også derfor, vi beder i hvert fald meget i vores gruppe for, at vi som ramme personale først. Det er så dem, der ligesom så hvis man ligesom kan åbne deres hjerter for Guds kærlighed i stedet for, så er det meget bedre. Der sker ikke noget. Jeg ved ikke, hvad nej, der sker ikke noget. Nej. Ja, der sker ikke noget. Og det vil være helt roligt for, at det er helt grotesk. Det er forfærdeligt at opleve. Som er næsten umuligt at arbejde med. Det tager lidt længere tid. Men
Det går. Mange af børn, der er lidt halvvoksne børn, som er opvokset på børnehjem, de sætter bag det, og de sætter bare helt plads ud og kigger på. Det er ikke det, de ved. Jeg ved, hvad jeg verden sker der her. Det er lidt nyt i deres dagligdag. Nogle andre sidder bare her glade og kigger på os. Men jeg er ikke sikker på, at de ved, hvad de skal bruges til. Nej, begge to. Derovre har vi så voksenafdelingen, og de er sådan meget hårde i hinanden. De skyder sten efter hinanden, og de banker hinanden og gør ved. Det er ret farligt at finde derovre, hvis man har kammerater. Jeg får ikke så meget om det. Det er en maskine, det er ved at blande mænd på gammeldags manér. Så det er nogle skovle. Så de går bare til den her, fordi nu skal det støbes, for i går der regnede det hele dagen, så der kunne de godt lave noget. Ja, det er også det. Det er ikke noget at gøre med. Så det. Det er der, den vejplads kommer op i stå. Man kan se, at der er kommet gynger op. Der er kommet flere ting op, så... Men den bliver presset sammen på en lille plads, og det er det eneste sted, de fik lov at lave den af direktionen. Men sådan er der så meget hernede. Nej, det er over. Der er også en lille her. Hernede er der ligesom en plads, hvor børnene de bliver lukket ud. Jeg ved ikke, hvad de bliver lavet. Det er ikke kun børn, det er blandet. Børn og voksne bliver lukket ud. Børn og voksne. Det er ikke sprog, det her. Det er ligesom dyr i skylden. Det er ham Saudi der. Han er simpelthen slikker mig over det hele. Her. Du skal vaskes. Ja. Skal du prøve at gå ind og kigge? Nej. Han er ellers så kærlig, ham der står. Det er sådan en lille vished, der ligger sådan i gården. Der ligger nogle af de der mennesker, som også ligesom har været fuldstændig opgivet. Og der kommer så legepladsen til at ligge op. Lad os prøve at komme lidt ind. Ham der står lige bag der, i de bare sandaler. Han har store væskesår på benene. Der kan du se en båd. De er utrolig aggressive på hinanden, mange af dem. Simpelthen, de slås, og de kaster sten efter hinanden, de tager hinandens hatte af og smider dem i vandet, de slår hinanden. Det er en forfærdelig voldsomhed, der er blandt dem, mange af dem. Det er voksenafdelingen. Det er ret mange senge på en stue her. Ja, de ligger stadig sammen, men der er i hvert fald ingenting, der er rart. Der er rimelig journeret. Der lugter heller ikke. Ikke en lille mis derovre i hjørnet derovre nyder. Og ellers er der. De er jo meget kærlige mod dyrene. De har mange katte her. Og det ser ud som om gulvene også er ved at blive vasket hen. Dejligt. Der lugter meget rent inde. Det er meget syge mennesker. De får aldrig chancen for at komme ud. Men man kan i hvert fald tydeligt se, at de sengeligninger herinde, de får ikke skiftet biler så meget. Radio.
lave siesta, ikke? Prøv at se, hvad han laver derovre. Kigger hans skærme og arbejder med. Det er flot. Det er virkelig. Og se, navnsmæssigt kunne slet ikke være her. Nu, den mand, som sidder her, han er kommet for cirka 3 år siden. Og årsagen til, at han er kommet på stedet, det er, at han har været ude for en trafikulykke, som har gjort, at hans fod er brækket, og den er åbenbart vokset skævt sammen. Og så er han, myndigheden er blevet anbragt til stedet her. Enten har man ikke operationsmuligheder, eller ikke vil, eller lige så snart folk bliver udsat for ulykke. Vi er ikke klar om, der er andre folk her, som også er anbragt, simpelthen på grund af ulykker af forskellige arter. Men manden er i hvert fald tydeligvis helt normalt, og burde slet ikke være anbragt sådan et sted her. Han har benene op under maven, så han kan simpelthen ikke rette dem ud. Han er nok ligget i sådan en af de små senge, hvor han ikke kan få lov at strække benene ud. Så han ligger der. Man kan sige, at sammenlignet med de andre steder, vi har været her også, så er der en lille stank her af urinen og det er en af de ting, som slet ikke burde være han er også en af de børn, der slet ikke burde være restaurere. Det er de også ved at restaurere. Det er nyt. Står inde bag et hegn, fordi mange af dem der, de skyder med sten, så ja. Det er faktisk. Nu kommer den her legeplads op at stå. Så er en flok med børn, der går ud til legepladsen til færdig, så